Forretninger i Ballerup, Måløv og Skovlunden går nu sammen om at øge kundetilgangen i hele 2025. Det er derfor, vi laver Ballerup med rabat. Økonomien er sådan, at den samlede pris for at deltage er 2500 plus moms. Det beløb er eneste gang, I som forretning skal have penge op af lommen. Og så skal I naturligvis tilbyde en rabat til de 5.000 kunder, som køber rabatbogen. Det får I ud af at deltage. I får jo op til 5.000 nye kunder i løbet af det næste år. I får jeres navn og logo på de printreklamer, som omdeles i Ballerup Kommune. I får en roll-up til jeres forretning, som gør reklame for jeres salg af rabatbøgerne. Her står roll-up'en i Tromsholds Cykler, som er med, og bemærk, at der på roll-up'en er en QR-kode. Når kunden scanner den QR-kode, kommer man direkte ind på hjemmesiden og kan se, hvilke forretninger, som deltager i Ballerup med rabat. I får også reklameskilte for Ballerup med rabat. På reklameskiltene er der jeres logo, og der er information til kunderne om, hvad Ballerup med rabat er. Igen er der QR-kode, så kunderne kan scanne og komme ind og se, hvilke rabatter der er i rabatbogen. Her er det et skilt fra Slice and Dice, en brætspilsforretning i Grantoft Centret, som deltager i Ballerup med rabat. I får også reklamer på Ballerup med rabats Facebook-side. Og så udarbejder vi en jeres annonce. Den annonce kommer både i rabatbogen og også på www.ballerupmedrabat.dk. Denne hjemmeside er allerede aktiv, og I er velkomne til at gå ind og kigge, hvilke forretninger der allerede nu har sagt ja. Sidst, men slet ikke mindst, får I en mulig fortjeneste på 10.000 kroner, hvis I sælger alle de 100 rabatbøger, som jeres butik får leveret. Og det bedste af det hele er, at der ikke er nogen udgift forbundet med dette. Heller ikke, hvis ikke I får solgt alle bøgerne. Vil du høre mere om det her koncept, så ring til mig, Theis Ingvorsen, på 42 48 76 78, eller skriv til mig, theis@ballerupmedrabat.dk.